Yndige pierske, hvad mere kan man ønske sig? En stævnemøse aften som denne, hvor månen smiler. Hej, Sand. Hans hus. Ja, hvordan går det med dig? Jeg hørte, det gjorde skide godt med... Ja. Ja, Chicky Wiki er meget god, ikke? Ja, det er det faktisk. Hej, hvor det godt. Jo, det er bare det. Nå, okay. Ja, hej. Hej! Hvad laver du? Det er ikke sjovt, altså! Hej! Hej, hvad laver du? Så går du. Jeg tror, jeg kan blive over. Hej, hvor er Bjarne? Du må ikke være her. Jo! Nej. Jo, hvor er Bjarne? Bjarne er ikke her. Han vil ikke se dig. Jo! Nej. Hvorfor snakker du så højt? Nej, jeg er død i hovedet. Hvor er Bjarne, altså? Bjarne er ikke her. Han er ikke her. Jeg giver ham denne her. Den er min yndlingstegning. Det er Bjarne. Ja. Hvordan går det med butikken? Nej, det går fint. Jamen, det var også nogle dårlige ting i mit liv. Jeg var sådan gerne løbe væk. Hvorfor? Er det på grund af mig? Nej, det var en eneste god ting. Hvilken er din yndlingsdyr, Ejkel? Men jeg alle dør yndlingsdyr. Skal I vise det? Skal I vise det? Ja! Lad os se. Hvordan dunke der blev skøbt i steak season? I steak season. Ej! Hvilken er din? Ja. Wait.
bare køre. Jeg tror, jeg kan gøre det. Okay. Men gå nu væk. Nej. Jo. Okay, det starter. 3, 2, 1, go! Ah! Det er okay. Ah! Det Ej, gør... fuck. Nu! Hvor? Over. Bjørn. Nej! Jeg skal have din. Ej, det er virkelig sjovt. Ej, Yeah. It's not for the project. Hey, kom så, Bjarne. Bjarne. Kom så. Ah.